Sparta Dirul, en rigtig lækker elcykel. Og så kører den med Boss, og det er vi meget, meget stolte af. Boss, det er det bedste, vi kan få. Udstyrsmæssigt, der kører den med Shimano, og det er 8 speed, altså 8 indvendige gear. Bremserne, det er Tektro, hydrauliske bremser, både for og bag. Det er jo ikke fodbremse på sådan en her, heldigvis. Så har den lukket kædekasse, og systemet her, bagagebær, det kører med MIG. Der findes forskellige koge, vi kan klikke af og på. Belysningen kan vi se her bagved. Det er altså lidt moderne. Jeg tror, det har været ude at snuppe lidt fra bilindustrien. Kigger vi på systemet her, siger det er Boss. Motoren, det er ActiveLine Plus. Det vil sige, at vi snakker 50 Nm. Og så batteriet, som er integreret, det er ikke mindre end 500 watt-timer, så du kan godt 700 km på den her. Prøv at se belysningen foran også. Både hernede og også op i kronerøret. Jeg synes, det er så meget. Displayet, det sidder nemt heroppe. Du kan se, hvor mange kilometer du har igen. Du kan betjene heroppe, hvad systemet du kører i. Frempinden, den er indstillelig, hvis du har styret længere op eller længere ned. Så den er også nemt indstillet. Du kan selvfølgelig også se her, at du har en kode forgaffel på, så du har noget affjering her også. Den ruster ikke, den her. Så kort og godt, en Sparta elcykel med børssystem, det kan blive din. Jeg kan sende den lige til din dør. Og ellers så kan du hente den med mig ved Danny Bikes i Rødekro.